Hos DN Isolering laver vi isoleringstjek hele året rundt på alle årstider. Vi tjekker hulmur, lofter og spunke, og vi tjekker dem alle sammen med et fysisk tjek. Vi kommer ud og borer ved et hul i hulmuren 10 mm, stopper 10 mm kamera i, for at se, om der er noget isolering deri, hvad for noget isolering der er deri, og hvor meget isolering der er deri. Og er vi ude at tjekke en hulmur, så tjekker vi typisk også lofterne. Lofterne tjekker vi også fysisk ved, at vi går op på loftet, ser, hvor meget isolering ligger der på loftet. Ligger det pænt? Er der monteret vindplader? Og så tjekker vi, om der er gangbro, om der er ramme for højre. Det er også lovpligtigt, at man skal kan inspicere sit loft. Og en efterisolering gør, at du får en vindtæt diffusionsåben loft. Det giver bedre indeklima, og det giver varmere gulv. Og så har vi jo typisk 70'er villa med skunk, hvor vi tjekker toploftet. Også ved en fysisk gennemgang. Og så tjekker vi skunken. Hvis man vil have et isoleringstjek, så skal man bare tage kontakt til DN Isolering. I kan ringe, eller I kan gå ind og bestille et tjek via hjemmesiden eller Facebook. Og så sender vi et helt uforpligtende tilbud.